Disposition. Gør rede for de tre klassiske ideologier: liberalisme, konservatisme og socialisme. Undersøg ud fra bilag A og B, hvordan forholdet mellem partier og vælgere har ændret sig gennem de sidste 50 år. Diskuter ud fra bilag C, hvilke muligheder der er for, at et nyt parti kan komme i Folketinget. Du skal i denne sammenhæng bruge Mollins model i diskussionen til at forklare ny borgerliges fremgang på bekostning af DF. Jeg vil starte med at fortælle lidt fakta og viden omkring liberalisme. Liberalisme opstod i 1700-tallet, hvor man var styret af enevældige konger, som havde stor magt over resten af befolkningen. Og det hele startede med et oprør fra normale bonde, som demonstrerer mod kongen og adelen. Der findes to slags liberalisme. Den ene er klassisk frihed, og den anden er økonomisk frihed. Ordet liberalisme betyder frihed på latin. For at sige det kort, handler det om at skabe et godt liv for sig selv, men når det så er sagt, er det også ens egen skyld, hvis man ikke får et godt liv. Klassisk frihed betyder, at det enkelte menneske har ret til at tænke, skrive og tro. Så vil jeg fortælle om menneskesyn, samfundsopfattelse og statens rolle i klassisk frihed. Menneskesyn. Mennesket er selvstændigt, stærkt og fornuftigt. Samfundet er alene oprettet af praktiske grunde, som vi også kalder mekanisk samfundsopfattelse. Staten skal bestå af politi, militær og domstole. Den skal sikre, at borgernes frihed ikke krænkes. Derfor skal staten være lille og overlade mest muligt til borgerne og det frie marked. Og så til økonomisk frihed. Økonomisk frihed er frihed til at kunne skabe sig selv nogle gode økonomiske vilkår. Menneskesynet på økonomisk frihed er fornuftigt og kender derfor bedst selv sine egne behov og interesser. Og de bruger et ordsprog, som lyder: mennesket er sin egen lykkesmed. Samfundsopfattelsen er, at alle vil få en velstandsstigning, samfundet består af uafhængige individer, og statens rolle skal være lille, overlade planlægning af produktionen til de frie markedskræfter. Og så til konservatismen. I den konservative ideologi går man ind for at bevare samfundet, som det er, i modsætning til socialismen, som sigter på direkte at lave samfundet om efter socialistiske idéer. Ideologier dur ikke. Konservatisme er pragmatisk. De bruger det, som virker. Gud, konge og fædreland. Konservatismens menneskesyn har en begrænset fornuft og kan tage fejl. Mennesker er dog udstyret med forskellige intellektuelle forudsætninger. Konservatismens syn på statens rolle skal være afgrænset og afbalanceret i forhold til de andre vigtige institutioner i samfundet, f.eks. familien, virksomheder og organisationer. Desuden skal staten sikre vores kulturelle arv, så vi skal have en stærk stat til at bestemme for os. Staten kan være en stor udvikling af de individuelle familier, hvor faren og moderen skal opdrage børnene med økonomi, adfærd og den slags. Samfundsopfattelse er, hvor samfundet er en organisme, hvor alle borgere har nogle funktioner, som dog ikke er lige vigtige. Samfundet er desuden baseret på en række traditioner, værdier og institutioner, som er centrale for, at samfundet kan være harmonisk og stabilt. Så til sidst socialismen. Grundlæggende mener socialisterne, at mennesket er socialt af natur. Det vil sige, at mennesker både har brug for hinanden og gerne hjælper hinanden. Socialismens menneskesyn. Mennesket er et socialt og arbejdende væsen, som formes af samfundet og er afhængig af fællesskaber. Den type samfund er et samfund, som har en vis form for fællesskab, og alle er født frie og lige, og alle bør have lige rettigheder. Og så til samfundsopfattelsen. Samfundsopfattelsen lægger ligesom konservatismen vægt på fællesskabet. Individet er et produkt af samfundet,
men samfundet er klasseopdelt. Det er ikke et reelt fællesskab. Det er en klasses dominans over og udbytning af hinanden. Socialisme vil skabe et reelt fællesskab gennem samfundsovertagelse af produktionsmidlerne. Statens rolle skal være stor og stærk, og den skal overtage ejerskabet af virksomheder og forsøge aktivt at skabe lighed og velstand for alle borgere, og udrydde de gamle liberale og kapitalistiske idéer. Og så til forholdet mellem partier og vælgere har ændret sig gennem de sidste 50 år. Ud fra bilag A ser vi en kæmpe nedgang af medlemstal i de forskellige politiske partier. For eksempel hvis vi tager et af de store, Socialdemokratiet, var de 259.000 medlemmer i 1960, og i 2013 er de kun 39.000, og det er en markant nedgang, og det skyldes muligvis, at der er kommet flere partier, og mennesker er mindre opslugt i politik. Og sådan er det med alle undtagen for SF, som gik fra 3.000 til 12.000. På vælgernes dagsorden ser vi i 1971 gik de meget op i EU, udenrigs- og forsvarspolitik, som ligger på 17%. De gik også meget op i økonomi i øvrigt. Fra 1971 til 1981 var der slet ikke noget på indvandring. Når man ser længere frem på årene, ser vi mere og mere folk stemmer på velfærd, som ligger på 37%. Og den ligger også stadig højt på økonomi i øvrigt. På bilag B ser vi, hvis man er borgerlig, miljøbevidst og imod flere udlændingsstamninger, føler man sig i disse år formentlig politisk hjemløs. Ny undersøgelse viser, at vælgerne oplever stort set alle partier rykke mod højre i værdipolitikken og til venstre, når det gælder fordelingssamfundet. Og så til diskussion ud fra bilag C. Generelt er det god chance for, at en ny borgerlig kan komme ind i Folketinget på bekostning af DF, da de ikke er hårde, når det kommer til flygtningepolitik. Så de bruger opinionsfaktoren, så gør hvad der er populært i vælgernes øjne, og tager vælgerne på den måde. DF har ikke kontinuationsfaktoren på plads, derfor snupper de vælgere fra dem på den måde. Dog er der den helt store forskel, at ny borgerlige vil ud af EU, hvilket der er mange vælgere, som stemmer DF, som er enige i da de håber på, at de vil holde indvandrere ude. I så fald vil være danskerne selv, der styrer mængden af folk, som kommer ind i landet, og ikke skal tage hensyn til, hvad EU mener. Så det er strategien at bruge popularitetsfaktoren til at hive stemmer hjem. Og generelt vil de holde fast i de danske værdier, noget som de kan få ved at stemme på Ny Borgerlige plus. De får større chance for at trække sig ud af EU og strammere flygtningepolitik. Altså de danske værdier bliver fastholdt, og det vil være en fordel med hensyn til den parametriske faktorer. Fortæl lidt om Mullins-modellen. Der er 4 forskellige baggrundsfaktorer. Jeg vil lige råbe dem stille og roligt op. Den første er interessefaktorer. Denne dækker over de interesser partiet har. Det vil blandt andet gerne ramme deres vælgers interesser og støtter derfor for eksempel op om en strammere miljøpolitik, hvis deres vælgere sætter stor pris på miljøet. Så til opinionsfaktoren. Den handler om befolkningen og deles op i 2 dele, som er kontinuitet og popularitet. Kontinuitet, det handler om at være overensstemmelse mellem det, partiet siger og gør. Partiet kan ikke pludselig skifte mening. Så til popularitet. Emnet skal være populært blandt befolkningen og partiets vælgere. Så til tredje baggrundsfaktor. Parlamentarisk faktor.
Den parlamentariske faktor er de hensyn, partiet må tage til de andre partier i Folketinget. For eksempel bør Venstre tage hensyn til det konservative Folkeparti, Liberale Alliance og Dansk Folkeparti. Så er der personfaktor. Partilederen bliver partiet udadtil, og skal derfor være en dygtig taler og være troværdig overfor befolkningen. Og så har jeg ikke mere at sige. Tak.